dag skal du høre. Åh, hvor er det spændende, mand. Hvor er det spændende. Yeah. Jeg håber, at han kommer til at få en relativ normal hørelse, og selvfølgelig helst, allerhelst kan han en fuldt talesprog. Der er ingen garanti for, det virker, uanset hvad svaret er her. Så der er kun et spørgsmål om at afvente. Det bliver så spændende. Om lidt skal du have lyd på. Jo, kom. Prøv at se. Det er den, du skal have på. Du er så sej. Ja, så dygtig. Ja, prøv lige. Ja, skru op. Ikke? Vi er definitely concentrating on something. Ja, lige prøv lige at høre. Hvis du kan høre, ikke? Så siger du ja. Yeah. Ja. Vente. Yeah, that's about what you would expect also. Yeah. No, clever boy. Good. So that was around 80. Okay. Nu går vi live. Så nu, Ja, det kunne han høre. Ja, stop. Turn down. God, mand! Det var en rigtig fin reaktion. So let's decrease the sea level. Fik du et sjov? Mere end jeg havde håbet på. Det er super godt.